Da. Den vil du her? Ja. Og så smutter moren det bare ud, så ligger den og venter på, at hun kommer ind. Ja, det gør man igen. Den ligger i skjul her under træerne. Da. Den her, den er lige nyfødt, og derfor så giver vi den stivkrampe serum, og det er, hvis den er blevet født et sted, hvor det egentlig ikke har været helt rent, selvom det ser meget rent ud, men i nærheden af nogle jordbakterier, så er der risiko for, at den kan få stivkrampe, og derfor så giver vi det til nogle dyr herude. Det er ikke alle, der får det, men det er nogen, der får det. Og det her, det er en af dem. Og det er, fordi vi har oplevet, at nogle de er gået til for mange år siden, så derfor så gør vi det nu. Den er meget rolig, den her. Ja, det er det. Det er lidt sjovt, at vi kan gøre det nu her, uden problemer, og så om nogle måneder, så kan vi overhovedet ikke røre dem. Så, og så skal du lige give den en tip bagefter. Så giver vi den en tip bagefter. Tak. Det var det. Så. Og så skal vi lige se, hvad køn det er. Jeg er 50-50. Hvor er en chance for det? Her skal vi se. Det er en fin lille hund. Se. Det er et fruetimmer, ja. Det var godt. Så får du lov til at ligge her igen. Så. Der ligger den og venter på, at Mutti kommer ind. Det er helt fra naturens side, så trykker de sig jo. For at sige, der sker noget farligt her. Det må snart være overstået, det er det nu. Godt. Det var det.